tror, eller jeg er ret sikker på, at jeg savner bare det at være hjemme. Mærke altså det danske samfund, mærke danskheden, altså det man selv har, måden tingene bliver gjort. Man kan godt mærke, det er en anden ting, når man er i DK. Altså nu er jeg opvokset på Nørrebro København, så er jeg københavner, så jeg kan godt mærke, når jeg kommer hjem, så er jeg hjemme. Der er sket meget. Altså jeg var lige fyldt 18, da jeg tog til Spanien. Og når jeg tænker tilbage, så husker jeg en anden person, altså en anden ung dreng, der har udviklet sig meget og var et andet sted i sit liv dengang. Færre oplevelser, det hele var nyt dengang. Der var så mange ting, jeg ikke vidste, jeg havde ikke erfaring med. Altså, mit kapitel var først lige startet der med et rigtig professionelt kapitel, kan man sige. Jeg har set forskellige klubber, altså forskellige ligaer, forskellige lande, forskellige kulturer, mødt en masse nye mennesker, fået en masse gode erfaringer og oplevelser. Der er mange ting, jeg også udviklet mig som personligt. Altså, jeg har lavet meget sådan personlig mindset-træning og sådan noget. Og tænker anderledes i dag. Ser ting anderledes, end jeg gjorde dengang. Og det er også noget, der helt klart har påvirket mig på den måde, at jeg er, hvor jeg er i dag. De valg, jeg har taget i min karriere. Altså, den spiller, jeg er blevet. Alle de ting hænger ret godt sammen, hvordan du er som person, og også hvordan du egentlig er på banen. De går meget godt hånd i hånd. Og det er jeg glad for uden det, så havde jeg nok ikke siddet hvor jeg er i dag. Jeg har godt set mine svage sider og ting, jeg skulle arbejde på, og ting, der har gjort, at jeg har siddet fast og haft problemer. Så det er et godt plus, at jeg har det overblik, og det har givet nogle ting med det, jeg kan bruge til klubskift, så jeg kan sådan bedre sige, om det kunne være noget for mig eller ej, men det er jo ikke altid, at det lige ender, som man gerne kunne have tænkt sig. Det har jeg jo oplevet før, så det er ret interessant at tænke på. Der er mange, der ikke har øjne for det, hvad det egentlig vil sige. Sådan det mentale, hvad det betyder, og den indsigt, man kan bruge. Da jeg valgte at tage til Spanien der som 18-årig, der havde jeg også muligheden college. Jeg kan huske, jeg var i Serbien med Nemanja, min træner dengang for Hørsholm, med årgang 91, og nogle andre Hørsholm gutter der. Og der kan jeg da huske, at jeg fik mulighed for San Francisco, og jeg snakkede med Morgan Thompson også, om North Carolina og sådan nogle ting. Men jeg ved ikke, det hele skete bare sådan ret lige pludselig, og jeg tror bare, at jeg var mere sådan... Det var mere mig, ikke at skulle gå i skole. Jeg gjorde ikke skolen færdig, og jeg valgte bare at fokusere 100% på basket fuldtid hver dag. At det er tough ikke at kunne være bare, du ved, lige tage hen hos en kammerat, lige ringe, skal vi mødes, tage i byen med nogle venner, lad os gå ud og bolle, lad os spise noget mad sammen. Alle de der ting, der hører til en normal dagligdag, som jeg ikke har, fordi mit basketliv, det ser helt anderledes ud, og det er ikke alle, der helt forstår den verden, men det kan godt være frustrerende til tider. Jeg har også lyst nogle gange bare købe en enkelt billet hjem til København, ligesom i dag på min fridag, og så bare lige se nogle venner eller familie, men igen, så træner man i morgen, og alle de der, altså du skal hvile, du skal være klar, det er ikke bare, altså, så noget med, at jeg skulle se venner og kunne være lidt mere fri, have frie tøjler, ikke, at det hele ikke er sat op sådan. Det er ikke sådan normalt hverdagsarbejde fra 8 til 16, sådan, og så er du fri bag, så kan du gøre, hvad du vil. Det er hele dit schema, der bare handler om, hvordan du skal tage dig selv, hvordan du skal spise, du skal sove, du forbereder til næste træning, så du kan ikke lige tage ud og gøre det, fordi så bliver du træt. Du skal sådan prioritere og tage højde for ting. Det er en levevej, så det er noget, jeg har valgt. Det er noget, jeg har lært at leve med, og det er bare noget, man må lære at vende sig til, og nogen klarer det bedre end andre. Og jeg synes, for at være helt ærlig, så har jeg det fint med det. Jeg er sådan meget hård i mig selv, sådan en type, og kan godt jeg klarer mig selv, jeg skal nok, du ved, altså, jeg behøver ikke andre og sådan nogle ting, men jeg savner da helt klart at kunne se nogle venner og hygge mig, som alle andre. Fordi når jeg har været ude så mange år, som jeg har, så bliver man sådan lidt ensom, eller hvad man skal sige, sådan lidt
man vender sig til at være alene, sådan lidt nonnelid, eller hvad man skal sige, sådan ikke at have behov og sådan at skulle have hjælp for andre til at klare ting, ikke? Jeg vil jo gerne hjem og vise mig i den danske liga og dominere den og vise, hvem jeg er. Altså her kommer jeg igen, du ved ikke, jeg har jo været der før og vise, hvordan jeg udvikler mig og spille på dansk, gjort tæt på venner og familie, give noget til den danske liga, som de har givet til mig engang. Men lige nu, så er der desværre bare ikke nok økonomi i det derhjemme til klubben, at de kan betale mig og give mig et setup, som er tilstrækkeligt til mig, med det jeg kan kræve derude med mit niveau. Så længe jeg har indsigt om at fortsætte den her stil her, levevej, så kan Danmark ikke være med, desværre, men det vil jeg også gerne. Så måske en gang, når jeg begynder at indstille skoene lidt, eller sådan finde ud af, at nu skal basket til at have sin ende, så kunne det være, at jeg tog et år eller to hjemme i DK. Det kunne jeg rigtig godt tænke mig.